Altså, og velkommen til den her video. I dag, der synes jeg, at den her video den skal være lidt seriøs, fordi mange, der følger mig på den her kanal, de tror, at de videoer, jeg laver, det er fake. Så det er derfor, jeg har, hvis I har mærket det, så har jeg slettet en eller to videoer på min kanal. Fordi at folk, de står der, fordi folk tror, det er fake og alt muligt. Altså, den her video, jeg lige har lavet, det var en fake video. Sådan for sjovt, hvor min ven Cody, han skulle jagte mig, og så hørte vi lige pludselig sådan bange, der kom på vores skole. Så det er en brav lyd, og det er derfor, vi stoppede, og så var det bare alle mulige, der troede, at det var fake og sådan noget. Så det var bare lige for at sige det, fordi det er lidt irriterende, når der kommer sådan noget. Så jeg ved ikke helt, om jeg så bare skal ændre min kanal om til, sådan at det ikke er sådan Toby Scares mere, sådan at jeg ikke laver skræmmende videoer, fordi der er mange, der bare tror, det er fake. Om jeg så skal lave normale gaming videoer igen, hvor jeg reagerer på ting. Men mig selv synes jeg, at min, hvor jeg gør alt muligt fucked up, skræmmende ting, det er det, jeg synes, der er sjovt. Jeg synes ikke, det er sjovt at sidde foran en skærm og spille et eller andet spil, hvor I nærmest ikke engang, hvor det er lige meget, fordi I nærmest, ja, I forstår, hvad jeg mener. Men så jeg vil også gerne begynde at lave nogle flere reageringsvideoer. Sådan, jeg reagerer både, men jeg laver også sådan nogle skræmmende videoer, og så nogle gange indimellem kan jeg godt finde på at lave en gaming-video. Men det er bare lige det, jeg vil sige. Sådan, fordi det er lidt irriterende, at det skal folk siger det. Jeg tror det. Altså den første video, jeg lavede op der, den første skræmmende video, jeg lavede op, det var ikke en fake video, hvor jeg blev jagt ud i den her skov der. Siger du, det er en fake en? Min ven sidder lige derovre. Nå, men det er fordi, jeg blev jagtet af nogen, der er sådan folk, der har, der er nogen. Jeg skal lige køre ved. Okay, lige meget. Jamen, det er fordi, der er nogen, der har en sådan teenage-klub dernede, hvor et teenage møde, så drikker alkohol og Mountain Dew og Monster og sådan noget. Og så, det kunne sagtens have været nogle af dem. Og så er der folk, de tror, at det var alle mulige, at det var nogle dyr, det kan jeg troede også. Det kunne måske have været en muldvarp, jeg så, eller sådan noget. Eller så var det en af de der teenager, der vendte sig om og kiggede på mig. Men jeg lover jer, jeg blev seriøst jagtet, og det var ikke en fake en. Nogle ting klippede jeg også ud, fordi jeg græd på nogle af klipsene i min video. Det gjorde jeg. Men den klippede jeg ud, fordi jeg gad ikke. Fordi jeg vil gerne have det der, det skal være en kanal, hvor jeg laver alt muligt sådan sjovt. Du skal ikke ud over sådan, hvor man skal se andre folk græde og sådan noget. Det synes jeg ikke lige sådan godt, hvis man laver sådan noget. Så det er derfor, jeg klippede nogle af mine klips ud. Der var også sådan nogle, hvor jeg græd, og hvor jeg løb grædende hjem og sådan noget. Fordi at jeg var blevet jagtet og alt muligt, men det gider jeg ikke have, at I skal se, fordi jeg synes ikke, det har ikke rigtig noget med det at gøre. Det her er meningen til at være en kanal, hvor man skal se sjove videoer, og også nogle skræmmende ind imellem, men sådan noget, hvor man skal have det sjovt. Og hvor man ikke bare skal tro, det er fake det hele, fordi det er det ikke, fordi jeg blev virkelig ked af det. Altså, jeg bliver jo ikke ked af det, fordi jeg har fået hate på mine videoer, men fordi, eller ikke hate, men fordi, at jeg blev ked af det over, at jeg var blevet jagtet. Og jeg vil synes, alt for at bevise det, at jeg blev jagtet. Okay, næsten alt. Jeg vil ikke gøre alt. Men så ved jeg, hvor meget det her det betyder for mig, og det ikke bare lige, at der er nogen af jer, der er sikkert nogen af jer, der ser ud med ud, som der er haters, eller som der tror, det er fake og alt muligt. Eller om det bare var en af mine venner, jeg blev jagtet, der var en, der jagtede mig. Fordi det var det. Okay, jeg kan godt fortælle hele historien. Jeg var ude i byen sammen med en af mine venner, der hedder Sander. Ude i byen på Pokemon Go med ham. Så gik jeg hjem alene. Så tog jeg en kort vej, hvis man kan sige det sådan. Hvad er det nu, det hedder? En sådan snydevej? Hvad er det hedder, sådan, hvis man tager en? Hvis man nu tager sådan en kort vej, der er kortere. Ja, så gik jeg ind, og det var sådan den skov, og så hørte jeg lyde. Så begyndte jeg at optage, og så
så jeg alt muligt mærkeligt. Okay, mærkeligt, det er en tredje bøger reoler. Men... Ja, så det der, altså, det var nærmest som om, det var nede i hook, og så vendte det som. Og det var der også mange folk, der tror, det er fake, men det er det altså ikke. Fordi man kan jo ikke sige det på kamera, fordi det her kamera, jeg har her, det er min telefon. Det er ikke det bedste kamera, de har ikke det bedste kamera i verden. Så det kunne godt være, man sagtens ikke kunne have set det, men... Så jeg synes, det var lige sådan, så jeg skulle vide, hvordan mit YouTube-liv er, hvis jeg kan forstå, hvad jeg mener. Ja. Men ja, jeg tror, det var det. Håber I vil like, subscribe. Det var det.